Hej, Sten Ogi. Goddag, David Møller. Er du i betting-humør? Ja, ja. Er man ikke altid en lille smule betting-humør og også tiltagende julehumør, kan jeg godt mærke, der begynder at snige sig langsomt på. Endnu en gang, så skal vi her på Copenhagen Sundays, der skal vi ind og lege med Unibet. Det er jo derinde, hvor vi altid finder vores odds, og det gør vi også i den her ombæring, fordi de er rigtig, rigtig skarpe til at finde pre-match odds. Faktisk så gode, at de rent faktisk er de bedste på markedet, så er det selvfølgelig der, vi spiller. Og David, en Lyngby-kamp, det skal jo være en, hvor vi bare kommer til at vade hen over dem, eller hvad? Jamen det skal det jo, og det skal vi snakke om, når jeg lige har trykket på den der. Hej, ved du hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med Pro Treatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Nu sagde du højest pre-match odds. Ja. Det er jo det, det Unibet altid sørger for. Det er et meget svært ord. Udover det, så er pre-match odds. Jeg har øvet mig fire gange. Nej, men udover det, så er Unibet jo vores gode, nære samarbejdspartner på Copenhagen Sundays. Jeg tror, vi har sagt så. Ikke noget Unibet, ikke noget Sundays. Så, Sådan er det. Så selvfølgelig, du er FCK, og så spiller vi hos Unibet. Og så lad os ellers se på de spil, der er. Men så hvad en tro, så har du altid lige... Jamen, jeg vil bare godt fastslå, og det er da sådan set ret glad for, at Unibet er enig i, at vi er rimelig store favoritter til det opgør. Ja, det skal vi selvfølgelig være. Det er jo klart, Lyngby i parken, det skal jo være en no-brainer, at vi vinder den kamp. Det tror jeg så ikke, det bliver. Jeg tror godt, jeg har godt frygten lidt tættere, end de fleste måske lige umiddelbart regner med. Men lad os nu se. Min spil kommer i hvert fald til at reflektere, at jeg tror på FC København. Så skal vi ikke bare kaste os over den første. I det første spil, der er vi uden BTSR, og det betyder, at jeg tror på, at begge hold kommer til at score. Og når jeg siger ja, så er det hele holdet, som er med bag heavy betting og odds for vinder, som jo også er medpræsentatorer på det her lille program. Vi tror på, at begge hold kommer til at score. Vi har jo ikke været særlig gode til at lukke af bagtil, og vi må bare konstatere, at det tror vi faktisk heller ikke på, at vi kommer til at gøre mod Lyngby. Så vi spiller på en BTS, ja, both to score, ja. Ikke noget vinderspil, det er bare, kommer begge hold til at score? Ja, det gør de. Den synes jeg, at de gode folk hos Unibet på 1,92, der ligger de lige højt nok, lige til den lakridsede side, og det tager vi jo imod med kyshånd, og synes, den er spilbar ned til sådan 1,85. Kan du se? Det er sådan set primært de odds, I prøver at støvsuge og finde, altså, ikke? Dem, altså, hvor det lige ligger... Dem må vi ikke enige med bookmakeren, vi synes, det ligger for højt. Det er dem, man skal spille. Og det er jo selvfølgelig alt under devisen, det er de tre S'er, man er ved at sige. Lad være at spille for penge, du ikke har råd til at tabe. Lad være at jagte penge, når du taber det. Og altid, først og fremmest, hovedregel nummer et, som sportsbetter, det er en maraton, det er ikke en sprint. Mm. Det betyder også, at selvom det er en ret snæver sample size, vi har, så kommer vi altså til, efter den sidste kamp i år, samle alle spil sammen, regne tilbagebetalingsprocenten ud, og så kan du få et overblik over, om vi har været gode eller mindre gode, eller direkte elendige. Vi plejer at være gode. Ja, vi plejer selvom der kan være et par kampe i streg, hvor vi har lidt udfald, men så er der plejer at være et af bettene, der går hjem. Nej, jeg vil sige, her på det seneste, der har det været lidt op ad bakke, men sådan er det, man ruller med slagen. Heldigvis ramte vi krydset i års 3,65. Godt, BTS'eren er til 1,92. Du var ved at spørge mig, om jeg kunne se for mig, at Lyngby scorede, og der vil jeg jo sige... Altså, jeg tror, at en hel masse FCK'er er meget, meget spændt på at se startelveren på søndag. Hvorfor? Fordi står Theo Sander, eller står Tøj? Ja, den havde vi jo også oppe i panelet. Ja. Gå ind og se det, hvis du ikke har fået set det nu, for der har vi en hel debat om det. Og jeg tror, Theo Sander, jeg kan ikke se, hvordan han på nogen som helst måde fik spillet sig af i Aarhus. Så for mig at se, vil det jo være... Spille sig af ved ikke at tage til U-landskampe, det er svært at forestille. Det vil være mærkeligt, ikke? Ja, så skal vi ikke bare sige, at vi tror, at Theo han står, og så ellers et fuldbyrdet firmandsforsvar, som vi må sige er vores idealopstilling, og ellers er det jo sådan set kun Delaney. Vi mangler en Rasmus Falk af tilbage i træning. Det kunne vi jo se i dag på Sundays. Dix løb
frem og tilbage og zigzag. Dix, han skal nok være, han skal nok være frisk. Godt så. Lad os kigge på spil nummer to, og der i og med, at jeg har sagt BTS ja, så betyder det jo, at vi tror på, at Lyngby de kommer til at komme på måltavlen. Og derfor så er det et fuldstændig gratis spil at spille på Lyngby over et halvt mål til 1,77. Den er spilbar ned til 1,72. Det er sådan lidt en no-brainer. Og så, David, så skal vi se en, som jeg ved, du rent grafisk har glædet dig rigtig meget til at præsentere. Jo. Og det er sådan lidt anderledes måde, fordi det er en ting, som de har inde hos Unibet. Der er der et lille menupunkt, som hedder Bet Builder. Og derinde, ja, det er noget, de faktisk, jeg ved, de er glade for, faktisk. Så, ja, selvfølgelig. Ja. Og det er også altid den slags spil, som er med til at gøre, at der er ret stor lir, når man står og følger en kamp. Og nu kører jeg lige fullscreen her. Ja. Den her Bet Builder, den går over fire spil, og jeg kan godt starte fra toppen af, fordi der har vi en dobbelt chance, som betyder, at vi enten skal vinde, eller spille uafgjort. Yes. Det var den første. Det er det, der hedder en halvgardering. Det er en halvgardering. Ja, en halvgardering, det hed det jo gamle dage. Spil nummer to, det er, at der kommer til at være mere end 2,5 mål, og det tror vi jo selvfølgelig på, i og med begge to kommer til at score. Vi tror selvfølgelig, at vi vinder den her kamp. Og så er den, som jeg kan sådan en lille smule, den kan flippe begge veje, men vi er ude på over 10,5 hjørnespark. Det kan jeg altså virkelig sagtens komme til at se mod Lyngby-hold, som jeg formoder og forventer. Vi kommer til at dominere ret kraftigt. Jeg kan sagtens se os komme meget over fløjene. En Robert, eller Nachorit, det bliver formentlig en Robert, og Len Musi i den anden side til baglinjen, og det er en klassisk hjørnespark-situation, som over 10,5 hjørnespark. Og bare trykket fra Lyngby de sidste 10 minutter af kampen, det plejer at give en 30-40 hjørnespark imod. Fornemmer jeg en lille smule bitterhed her, hr. Møller? Godt så. Altså over 10,5 hjørnespark, og det sidste spil, der er med i det her spil, det er, at ja, begge hold scorer. Der har vi den altså, har vi den igen, så vi skal virkelig håbe på, at Lyngby de rent faktisk håber på, at jeg lever udmærket med, at vi holder nålet. Men rent spilteknisk, der ser vi altså gerne, at Lyngby de laver lige præcis et mål. Hvis du tager de sidste fire spil her i en betbuilder, den ligger derinde, den er til at finde, så har jeg fundet den til odds 4,70, og det synes jeg simpelthen er for højt, fordi der er ikke nogen af de her resultater her, som jeg ikke synes er overordentligt sandsynligt. Så 74, det er et rigtig, rigtig fint spil, synes jeg, og jeg har sat den til spilbar ned til 4,5. Den kan sagtens gå ned til 44-34. Så det var det. Det var ordene. Vi ses i parken. Det kan jeg love dig, at vi gør. Skal vi lige sige tillykke til vennerne fra Cooligans? Ja, det kan vi da gøre. Det er en helt anden sag. En 30-års jubilæumsfest for Cooligans først. Det kan ingenlunde gå galt, jo. Nå, så var det. Fortsæt at se. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.